tager du lige og vender skindsiden. Yes. Går så derover. Prøv. Yes. Prøv at vende dem om, så jeg kan se skinsiden. Ja. Det her det er skind, ja. Og det der, det er også skind, ja. Ja. Det er da fint nok sat, det her. Det er noget rigtig flot. Hva? Ja.
I det er også meget pænere nu, ikke? Det er flot, det her. Vil du prøve at græde lidt i den, eller? Mighty.